Hej, jeg hedder Iris. Jeg havde lyst til lige at dele en ting, som jeg har læst i Bibelen her til morgen. Og jeg deler det, fordi jeg tror, det er noget, der kan være rigtig relevant for 24/7 prayer i Danmark. Det står i Nehemias bog, kapitel 4. Det er egentlig der, hvor jeg er nået til. Jeg begyndte at læse Bibelen lidt langsommere, end jeg har gjort før, og jeg synes, Gud viser mig nogle ting. Så det her vil jeg rigtig gerne lige dele. Det er altså en historie. I kan selv lige læse den derhjemme. Det står i kapitel 4 i Nehemias bog. Det er en historie om, hvordan Nehemias han leder det her byggeprojekt, efter at Israel har været i eksil, eller Juda har været i eksil. Så bliver de kaldt tilbage til Jerusalem, og Gud giver dem mulighed for at komme tilbage og indtage det land, som jo er hærget. Og noget af det første, de skal gøre, er at bygge bymuren op i Jerusalem. Bygge det her værn op omkring den hellige by. Og der er modstandere imod det her, og nogle af dem hedder Sanballat og Tobia. Og der står her i første vers af kapitlet: Men da Sanballat og Tobia så, at arbejdet på muren skred godt frem, og at de gabende huller blev repareret, blev de urolige og sendte bud om det til araberne, ammonitterne og astoditterne. De dannede en sammensværgelse og lagde planer om at angribe Jerusalem for at sætte en stopper for arbejdet. Men vi bad til vores Gud og satte vagtposter ved muren nat og dag. Jeg stopper lige her. Jeg synes, det er virkelig fantastisk at læse om. De satte vagtposter ved muren nat og dag. Der står senere i kapitlet, hvordan de på andre måder sørger for, at der altid er nogen, når de bygger, som er bevæbnet. Den ene halvdel er ved at bygge, den anden halvdel er bevæbnet. Dem, der slæber sten, de har et spyd i den ene hånd. Ham, der skal blæse i hornet for at advare, hvis der bliver angreb, han holder sig altid i nærheden af Nehemias. Ja. Og Nehemias, han vælger i vers 8, står, og der er, at han kalder dem sammen, fordi de er bange. Han kan se på folkene, at de er bange, og derfor kalder han dem sammen og holder den her tale og siger: I skal ikke være bange, sagde jeg. Husk på, at den almægtige Gud er med os, så vær ved godt mod og kæmp for jeres slægtninge, sønner, døtre, koner og hjem. Jeg synes, der er så meget i det her kapitel, der er så opmuntrende, og jeg vil gerne lige forklare det lige om lidt. Der er lige en sidste ting i vers 13. Det er et omfattende projekt, vi er i gang med at forklare jer folket og deres ledere, og vi er spredt ud over et stort område. Så snart der bliver blæst alarm, skal I straks samle jer der, hvor lyden kommer fra, så vil vores Gud kæmpe for os. Således arbejdede vi fra daggry til solnedgang, mens halvdelen altid stod vagt. Jeg gav ordre til, at alle, der boede uden for muren, skulle overnatte inde i byen, så de og deres tjenestefolk kunne deltage i arbejde om dagen og holde vagt om natten. Både jeg selv og mine folk sov med tøjet på, og vi gik aldrig nogen steder ubevæbnet. Ja, altså, jeg tænker, det her er en virkelig stærk historie om, for os i dag, om åndelig krigsførsel. Og jeg tror bare, jeg vil sige, det her projekt, vi er i gang med, ligesom Gud han kaldte judæerne tilbage til Jerusalem, så tror jeg også, at det er Gud, der kalder os til det her projekt med at være lys i verden, med at kalde mennesker til Gud. Og jeg tror, at det her med, at vi er begyndt
at være rigtig mange faktisk, der længes efter at bede. Der længes efter Guds nærvær. Jeg tror, det har noget... Jeg tror, det har en virkelig stor betydning. Og jeg kom til at tænke på, at det, som vi er i gang med, det er at sætte vagtposter. Sætte vagtposter til at holde vagt, mens det her byggeri, det er i gang. Så hvis man sagde, at byggeriet kunne være vores, vores forskellige outreach, missionsprojekter, kirkernes gudstjenester, altså sådan de samtaler, vi har med mennesker, at alt det, der bygger Guds rige og er med til at gøre fjenden bange, gøre Tobia og Sanballat bange, eller gøre åndsmagter og dæmoner og deslige bange. Og som bygger en fast borg for mennesker, som kan komme til Guds tempel, kan blive Guds tempel, kan invitere Guds nærvær ind. Det her med, at vi begynder at virkelig at bede, og jeg har fornemmelsen af, at der er mange, der så gerne vil bede, og er kaldet af Gud til at bede. Det tror jeg har en kæmpe stor betydning. Og det her, det er ment som en opmuntring om, at det er sådan et vigtigt arbejde. Og det er, altså jeg glæder mig virkelig meget over de ting, der sker. Og jeg glæder mig så meget til at være en del af det, til at møde flere af jer andre, som også fornemmer, at der er noget herinde på indersiden, der siger, lad os bede. Lad os sætte vagtposter, og som længes efter Guds nærvær. Det er jo dybest set det, vi længes efter. Guds nærvær for os, og Guds nærvær for mennesker, som lige nu ikke har hans nærvær. Ja, så det bliver lidt længere det her, end jeg havde tænkt mig, men ja, nu må vi lige se, om jeg deler det med jer alligevel. Det kan være, at jeg laver et lille resumé på tekst nedenunder. Men jeg håber bare, at I må være enormt opmuntret. Jeg kender ikke alle jer, der er med i den her bevægelse af bøn, men Gud kender jer, og Gud kalder jer til at bede. Og så far, vil du velsigne de mennesker, som lytter med, og som har har en opmærksomhed på bøn og vigtigheden af bøn, og som har en længsel, vigtigst af alt, efter dig og dit nærvær efter at bede. Må du velsigne dem, og må du hjælpe dem også til at samle sig. Takker dig, fordi at du er den, der kalder os til at bede. Du er den, der inspirerer os til at få bøn. Og tak fordi, at du får mennesker til at blæse i hornet, når vi skal samle os for at kæmpe. Og tak fordi du lover, at du vil kæmpe for os. Det er virkelig fantastisk. Jesus, i dit navn beder vi. Amen. Ja. Kan I være rigtig, rigtig velsignet.